Vi vil faktisk gerne spille vores egen sang. Så vi kan regne med Marken. Det kan lige streames på rigtig mange streamingtjenester. Så I kan gå ind og lytte den. Det er Spotify, Apple Music, YouTube. Så kan vi glæde ind og lytte den, og gå ind og følge vores Instagram, hvor vi også poster, når vi laver nye ting. Vi er lige nu også i gang med at skrive en ny sang, som vi arbejder rigtig hårdt på at få ud. Så vi håber, I vil nyde den. Inden vi slutter, vil vi gerne sige endnu en gang, at I skal gå ind og følge vores Instagram, hvis I ikke allerede gør det i forvejen. Der kommer masser af nyt. Så ja, vi håber, I vil følge med, og tak for, at I vil spille for jer.